Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på top 7 klar med verdensrekorder, du ikke troede fandtes. Psst. Vidste du, at alle Tænkehatten-bøgerne nu også er på e-reolen og Mofibo? Så hvis du endnu ikke har købt dem endnu, eller ikke har fået tjekket dem ud, så kan du tjekke dem ud der. Husk nu, at du kan blive en del af Hattebanden ved at klikke på sub-knappen. Men lad mig da ikke spille med din tid, så jeg skal med videoen og starte listen over. Top 7 klar med verdensrekorder, du ikke troede fandtes. Vi starter lige nu med verdensrekorden for flest kohjerner spist på 15 minutter. Hvilket er lang tid til at spise kohjerner. Verdensrekorden blev lavet tilbage i 2002 af en japaner med navnet Takeru Kobayashi i et show med flere forskellige spisekonkurrencer. Kobayashi formåede at spise hele 57 kohjerner på de 15 minutter, hvilket er meget imponerende, men også en smule ulækkert. Nu har jeg aldrig smagt kohjerne, det indrømmer jeg gerne, men det er heller ikke noget, jeg ligefrem har lyst til at smage, så Det næste vi tager et kig på er verdensrekorden for verdens længste prut, og det er selvfølgelig en mand, der har den rekord. Prutten varede hele 2 minutter og 42 sekunder, og når man tænker på, hvor kort en prut normalt er, er det en skræmmende lang prut. Rekorden blev lavet tilbage den 17. maj 2016 af en britisk mand med navnet Bernard Clemens. Og den kan han kun være stolt af. Det er trods alt de færreste, der formår at have en prutte verdensrekord, og selvom det ikke er så charmerende, så er han nok meget stolt alligevel. Andre mennesker har prøvet at slå rekorden, men det er endnu ikke lykkedes nogen andre at slå den. Men hey, hvis du er god til at prutte rigtig længe, så kan du måske prøve. Det er et forsøg værd. På 5. pladsen har vi verdensrekorden for flest levende kakerlakker spist på 1 minut. Og ja, du hørte skam rigtigt. Levende kakerlakker. Tilbage i 2001 havde en britisk mand med navnet Ken Edwards undret over, hvordan det ville være at spise levende kakerlakker. Men i stedet for bare at undre sig over det, besluttede han sig for at teste det og se, hvor mange han kunne spise på 1 minut. Senere samme år formåede Ken at spise hele 36 levende kakerlakker, og han har så den dag i dag stadig verdensrekorden for det. Efter at han havde formået at spise de mange kakerlakker, fortalte han, at det gav en mærkelig bedøvende følelse bagerst i halsen. Jeg tror, at de fleste mennesker vil finde den her rekord ret ulækker. Det er i hvert fald ikke noget, jeg selv kunne tænke mig at prøve at slå. På 4. pladsen tager vi kig på verdensrekorden for flest edderkopper på kroppen, og det er en rekord, mange mennesker vil dø af skræk af. Rekorden blev sat tilbage i august 2005, og overraskende nok var det en australsk dreng med navnet Tom Buchanan, der slog den daværende rekord. Verdensrekorden var førhen 75 edderkopper i 30 sekunder, men Tom ville ikke bare slå rekorden, han ville slå den hårdt. Derfor fik han 125 edderkopper på sig, og efter der var gået de 30 sekunder, besluttede han sig for at blive liggende lidt endnu, til der var gået 55 sekunder. Det lyder skræmmende, og helt klart noget, jeg ikke vil have lyst til, og tydeligvis er der heller ikke særlig mange andre mennesker, der har lyst til det, da Tom stadig har rekorden den dag i dag. På 3. pladsen har vi rekorden for at skyde en bums af og få den til at lande længst muligt væk. Ja, det er klamt. Men den mere eller mindre officielle rekord er omkring 216 cm. Rekorden blev lavet af Carl Chadwick tilbage i 1987, og der er nok uden tvivl nogen, der kan slå den. Men rekorden er ikke ligefrem den mest eftertragtede, og den er faktisk ret ulækker, så selv hvis nogen slog den, så er det i hvert fald ikke sikkert, at de vil dele det med hele verden. Vi alle får bumser, og det er helt naturligt, men det begynder virkelig at blive klamt, når man bruger dem til at skyde med og slå rekorder. Det er bare nej. På 2. pladsen tager vi kig på verdens største bunke af afklippede negle, fordi hvorfor skulle det ikke være en rekord? Altså, hvorfor ikke? En mand havde klippet hans negle igennem en periode på 2 år og gemt de afklippede negle i en bunke.
indtil han en dag besluttede at lægge det op og få verdensrekorden for den højeste bunke af afklippede negle. Dog blev hans rekord slået kun et år efter med en lille smule, fordi selvfølgelig er der to mennesker, der gemmer deres afklippede negle. Ja, der er ikke så meget at snakke om her. Det er bare virkelig klamt, og det tror jeg, vi alle kan blive enige om. Det er bare nej tak. Til slut tager vi et kig på verdens største lort, og her tager vi ikke kun et kig på én rekord, men hele to store lorterekorder. Først tager vi et kig på rekorden for den længste lort, og den blev produceret tilbage i 1995 af en kvinde på en bowlingbane. Lorten var omkring 8 meter lang, hvilket er en meget lang lort. Og af gode grunde kan jeg ikke vise jer den her på YouTube. Den anden lorterekord vi tager et kig på er verdens tungeste lort, som ifølge forskellige kilder blev lagt tilbage i 2013. Lorten kom fra en 56-årig mand med navnet Keith Williams, og han lagde efter sigende en lort, der vejede lige lidt under 60 kilo. Det er virkelig meget lort, men når man tager et kig på klamme rekorder, så er man også nødt til at tage et kig på noget lort. Sådan. Det er bare sådan, det er, ikke også? Hvis du så videoen hele vejen hertil, så skriv en kommentar, hvor du skriver ad, så er du en af dagens hatte. Så kom vi igennem hele listen af 7 klamme verdensrekorder, du ikke troede fandtes. Hvilken af de her rekorder synes du var mest ulækker? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på sub-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell.